Hej alle sammen. Mit navn Zoic, og velkommen til. I dag skal vi snakke om Wildlands, Ghost Recon Wildlands fra Ubisoft. Et spil, jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg vil sige, jeg har oplevet nogle enkelte fejl, hister her, nogle enkelte bugs med synking i Ubisoft, nogle fejl med, at folk de ikke er inde i helikopteren, nogle enkelte missionfejl. Men ud over det, så vil jeg sige, at spillet er rigtig flot, rigtig sjovt og yderst gennemført. Så uden at gå i alt for mange detaljer omkring, hvilke fejl spillet har, så synes jeg, at vi skal snakke om de positive ting. Spillet det er open world, action-paced shooter game, hvor det er, du arbejder sammen med fire personer eller sammen med AI. Jeg har igennem hele spillet arbejdet sammen med tre forskellige andre mennesker, som altid har været nogen, jeg har kendt. Det har gjort spiloplevelsen klart bedre end folk, som har spillet med AIs igennem hele spillet. Så hvis man spørger mig, og spørger mig, om jeg synes, det er pengene værd, om det er noget, man bør købe, så vil jeg sige, hvornår er det pengene værd? Det kommer lidt an på, hvor mange timer du har fået ud af det. Jeg har fået plus 60 timers fornøjelse i det, og jeg kunne stadig gå ind og spille videre, få flere våben osv. Nu har jeg klaret story-missionen og gået igennem det, men også klaret mange af de andre ting. Jeg vil sige, det får 5 ud af 5 DD points herfra, fordi jeg synes, at det er virkelig gennemført. Flot grafik, og ikke mindst mega sjovt. Der er så mange muligheder i spillet, om du har lyst til at hoppe ned fra et tag, om du har lyst til at springe fra en helikopter, eller og du har lyst til at køre ind, du vælger selv din vej. Og det er det, der gør spillet unikt frem for så mange andre spil, selvom det er story-based. Helt klart et stort femtal herfra, og jeg vil sige, til dem af jer, der overvejer at købe det, I bliver ikke skuffet, hvis I godt kan lide at customize udstyr og grej, og ikke mindst få lov til at skyde en masse narkobaroner, som arbejder for Santa Blanca. Så Wildlands, stor tommelfinger opad herfra, kan klart anbefales af Zoic. Det var, hvad jeg lige havde for jer, så jeg tænker, at vi skal se noget gameplay og se, hvordan det hele har forløbet sig. Jamen, rigtig, rigtig god fornøjelse ind i Wildlands-universet. So it gets out. Ej, så lader du dig selv blå. Hvad sker der, Sub-Zero, man? Hvad sker der med den pistol der for dig? Power Ranger, man. Hvad sker der med dig? Total Power Ranger. Hvorfor skærer mobs allerede? Fordi du tager blå kammer på. Hvor lige kig, der er grønt over det hele. Og sandfarvet, så render du rundt i noget blåt tøj. Altså, du kan lige så godt rende rundt og skrige, her kommer jeg. Det er verdens grimmeste pistol. Hvordan slår du? Står du og slår mig, hva'? Når du kaster granater, er du fuldstændig sindssyg, man! Hvad var det, man? Fuck! Nej, Red Joker er død!
Hvis I kunne lide, hvad I så, venner, så vil jeg sige tusind tak for denne gang, og jeg håber, I vil trykke abonner her med på skærmen. Om ikke andet, så ses vi i hvert fald næste gang. Zoic is out.